8 spørgsmål, som kan hjælpe dig til at finde den perfekte gave. Det er hårdt nok at finde den perfekte gave til folk, man ikke kender. Men endnu sværere at finde til ens kære eller tætte venner. Hvorfor? Jo, fordi jo tættere du er på dem, jo mere sandsynligt er det, at du kommer til at opbruge dit reservoir af gode idéer. Her kan være tale om gaver til jul, fødselsdag, morsdag, farsdag, valentines, bryllupsdag osv. Og indtræflora hjælper jo ikke så meget, hvis man skal finde noget ud over en buket, en kurv eller en flaske. Så hvad gør man? Hvilken gave kan du give, som er overraskende og velkommen på samme tid? Hvilken gave kan få modtageren til at sige, hvordan i alverden fandt du på det her? Det er jo lige mig. Lad os se, hvad vi kan gøre for at hjælpe dig med at finde den perfekte gave. Spørgsmål 1. Yndlingslegetøj. Hvad var den tilsigtede modtagers yndlingslegetøj, hobby eller aktivitet i den periode af sit liv, som han eller hun ser tilbage på med størst glæde? For eksempel for et par år siden, så tog jeg på tømmerflådetur med min yngste søn, og jeg ser tilbage på den tur som en af de bedste ferier, vi nogensinde har haft sammen. Og jeg tror, at en af grundene var, at jeg som barn var meget fascineret af Huckleberry Finn og Toms eventyr. Du kunne måske også finde en luksusversion af personens yndlingslegetøj. Hvad med en Tintin-raket eller et par inliners? Spørgsmål 2. Store præstationer. Hvad er personen mest stolt over at have opnået eller oplevet i sit liv? Hvad med en sportspræstation? Inviter din modtager på en middag, hvor han fortæller om sin sidste Ironman i alle detaljer. Spørgsmål 3. Genbesøg gamle minder. Hvilket sted, person eller gruppe af personer har modtageren engang været meget glad for eller tæt på, som han siden har mistet kontakten med? Hvad med at lave en reunion med de gamle studiekammerater, eller hvad med at tage til Paris igen, ligesom da I rejste på tommelfingeren derned i teenageårene? Spørgsmål 4. Den ultimative oplevelse. Hvad ville den ultimative oplevelse i forbindelse med personens hobby eller interesse være, og hvordan kunne han eller hun få sådan en oplevelse, eller noget, der er tæt på? Arranger et møde med en sportshelt, få en autograf på en tennisbold, eller billetter til en Champions League-kamp med Manchester United. Spørgsmål 5. Banebrydende opfindelser. Har der for nylig været en opfindelse, som dramatisk ændrer, hvor godt personen kan udføre en vigtig del af sin hobby eller endda sin daglige rutine? Jeg hørte for eksempel en, som gav sin bedstemor en iPad med Skype på, så kunne de se hinanden dagligt, selvom de boede i hver sit land. Spørgsmål 6. Fra mig til dig. Hvad er den perfekte gave, som kun den person kunne give dig, og hvad siger det dig om den perfekte gave, som kun du kunne give til ham eller hende? Sæt dig i personens sted og fuldfør sætningen: Jeg ville blive enormt glad, hvis jeg fik det her netop fra ham eller hende. Og lav så sætningen: Min gavemodtager ville blive så glad, enormt glad, hvis han eller hun fik lige netop det her fra mig. Spørgsmål 7. Dit specielle talent. Hvad gør du bedre end de fleste mennesker, men har aldrig brugt som gave før? Er du god til at synge, så indspil eller optræd, for eksempel med en sang, som han eller hun holder af. Spørgsmål 8. Frem med følelserne. Hvad er den gave, du har set have den største følelsesmæssige effekt på modtageren, og hvad var det spørgsmål, som førte giveren til at tænke på lige netop den gave? Dette spørgsmål gør det lettere for dig at finde den perfekte gave. Del gerne den her video, så bliver det også lettere for dine venner at finde den perfekte gave til dig.